Dybmark er 20, og svenske Kim Hansson 21 år. Slut med Raikou. Gang i kampen. Tredje mand i ringen. Døje Tenanpanits. Og altså danskeren med røde handsker, svenskeren med blå handsker. Ja, jeg forestiller mig en kamp, hvor vi vil se Kasper styre i kraft af sin højde. Kasper har en stil, hvor han er utrolig dygtig til at udnytte sin højde. Han har nogle gode knæ, og da han også har en baggrund inden for Shotokan Karate, hvor han tidligere var under talentudvikling inden for DIF, så er han også utrolig god med benene. Godt sprog og flot spark til hovedet af Kasper. Kasper Dybmark var senest i ringen den 28. september i Dorsten i Tyskland, hvor han besejrede den tyske Michael Dausenroth. Ja, det er jo... Jeg sidder og er utrolig imponeret af Kasper Dybmark her. Det er hans første B-kamp, hans første kamp over 5 omgange. Og den ro, han går ud med, og hvordan han styrer i kraft af sin højdeforskel med frontspark og med giftige spark mod Kim Hanssons hoved. Han kan godt komme ind af Kim Hansson med et low kick efterfulgt af et frontspark. Jeg ved fra Kasper, at han er utrolig sulten, fordi de sidste par gange, han har skulle kæmpe her ved Fight Arena, der er hans kampe blevet aflyst med meget kort varsel på grund af skader eller sygdom hos modstanderen. Så han har set frem til den her kamp utrolig længe. Flot spark igen. Og det er slut på første omgang. Smile til hinanden kan de heldigvis, de to kæmper. Det er dejligt at se sådan noget. Det er dejligt at se. Og et hurtigt break, og så er vi tilbage på anden omgang. Frisk luft og et par opløftende ord fra træner Brian Tallerik til Kasper Dybmark. Vi er klar til anden omgang. 5 omgange af 2 minutter mod svenske Kim Hansson. Og så danskeren med røde handsker, Kim Hansson fra Sverige med blå. Her ser vi, det er en lidt anden stil end det, vi har set tidligere. Det er begge to kæmpere, der sparker utrolig meget, hvor vi tidligere har set kæmpere, som har bokset, har brugt boksning. Men det er spændende at se en anden form for thai-boksning, end det, vi har set tidligere, ja. Og det skal så også siges, at begge kæmpere er dygtige sparkere. Så bliver svenskeren fanget her, mens han selv er på vej ind i et angreb. Ja, han bliver simpelthen lige prikket med et frontspark. I det, han sparker og mister balancen. Godt timet af Kasper Dybmark. Ja, jeg er virkelig imponeret over den ro, som Kasper Dybmark viser. Det er trods alt hans første B-kamp. Han har rykket op fra C-klassen. Flot knæ af Kasper. Ja, svenskerne er altså også en, der har teknikken på plads. Han rammer med nogle gode spark til kroppen på Kasper, og er bestemt ikke bange for at gå ind og kæmpe.
igen en flot omgang. Og jeg synes, det er en teknisk utrolig flot kamp, vi vidner til lige nu. Og en kamp, hvor kæmperne står virkelig, virkelig godt til hinanden. Det kan være, vi kan prøve at høre med over hos Brian Tallerik over i hjørnet hos Kasper Dybmark. Han vil gerne ind. Prøv at høre, Kasper. Han vil gerne ind og bruge sin arm. Han vil gerne ind og bruge sin arm. Kom fast med din mester. Kom, fyr benene af. Han er godt at spare. Er du med, Kasper? Den er god, den er god. Er du med? Kombination 1, 2. Spark det, spark den anden side også. Brug din spark. Vi har købt det i klubben. Bare kør dig ud af. Kom fast med din arm. Så følger op kombination. Dag til skridt tilbage. Afvinder dig selv. Og så følger op med dine ting. Er du med? Ja, Brian Tallerik fortæller Kasper, at han skal følge op. Og så må vores kampleder lige ind og tørre. begge kæmper i gang. Ja, det er jo sådan i thai-boksning, at i og med, der er nærkampsdisciplin i clinching med, så er det meget vigtigt, at kæmperne ikke er for våde, så de glider på hinanden, og det er svært at holde fast i hinanden. Så derfor bliver de tørret af inden hver omgang. Og så er der muligheder for Kasper Dybmark. Svenskeren blev... Der rammer Kasper først med en venstre, og så med en højre. Men svenskeren han får rystet af og får brudt i clinchen. Igen en lige højre. Svenskeren mistede lige balancen, men er... Kasper fanger ham med nogle dejlige lige stød. Sådan, og en lige højre, en lige venstre, det er godt. Gå ind og prik de hænder, Kasper. Også kommet en lille flænge hen over næseroden på svenskeren. Ja, det er den ved lige venstre, den sidder der hver gang. Så er svenskeren måske færdig. Det er et flot knæ, Kasper rammer med. Ej, han er færdig. Kampleder Døj tør ikke at lade ham fortsætte, tæller ham ud. Kim Hansson taber til Kasper Dybmark. Ja, og endnu en gang er det Kaspers knæ, der viser sig at være afgørende. Han er utrolig god til at ramme de knæ, og selvom Kasper han er spinkel at se på, så er der timing og kraft i knæene. Her får vi situationen. Det er lidt tidligere. Ja, men vi ser igennem hele omgangen, ser vi, hvordan Kasper han går ned og han bryder modstanderen ned. Igennem med sin lige venstre, der går og prikker ham hele tiden og frustrerer svenskeren, og så åbner op for knæene. Ja, han holder ham nærmest i nakken, og så bryder knæet op. Ja, men det er suveræn bokser af Kasper Dybmark. Synes ikke lige, de fortjener en stor hånd, de to kæmper her. Vinder af aftenens 5. kamp, som var en B-klasse-kamp i minus 75 kilo. På knockout i 4. omgang. I det røde hjørne, Kasper Dybmark. Populær sejr til hjemmebanehelten her, Kasper Dybmark. Kæmper jo til daglig her i Albertslund. Og hermed den 4. danske sejr ud af 5 mulige i aften. Vi har haft Christian Klingberg, Jean Christensen, Abdul Albarazzi og så nu Kasper Dybmark som vinder. Ja, og Mikkel Kessler er faktisk ikke den eneste dansker med succes i boksning. I en anden slags boksning, thai-boksning, blev det til en overraskende dansk guldmedalje i Europacuppen. Kasper Dybmark er blot 20 år, men i weekenden vandt han i Tyskland Europacuppen i klassen Nilo. En af de helt store internationale turneringer i thai-boksning. Allerede da jeg havde vundet den første, tænkte jeg, nu har jeg gjort, hvad jeg skulle, og går så op og vinder min næste kampe, og står lige pludselig i finalen, og jeg falder bare ned på knæ, da jeg får hænderne op, og helt vildt lykkelig. På sin vej til triumfen slog Kasper Dybmark flere professionelle thai-boksere, en vej han selv overvejer.
Jeg gør det, fordi jeg synes, det er sjovt, og det er klart, at ved at kunne leve af det nogle år, så er det da helt klart værd at tage med. Hvor langt Kasper Dybmark kan nå, må tiden vise, men hans træner er ikke i tvivl. Nu har jeg jo set, at han har vundet det her år mod nogle af de rigtig, rigtig dygtige fighter, som var med, så han går hele vejen. Han bliver verdensmester. Verdensmester eller ej, om 3 uger venter Danmarksmesterskabet, og favoritværdigheden tilhører Kasper Dybmark. Er du favorit til DM nu her? Det håber jeg da. Jeg håber da på, at jeg skal have et bælte mere.